gammeldags dansk folkemusik, og så har jeg prøvet at pæfte lidt op ved at sætte det sammen med den diametrale modsætning, og det må selvfølgelig være fusionsjazz. Nu skal I høre en sang, der hedder Kom til kaffe, som jeg har skrevet, og det er sgu blevet lidt af et hit. Tjek det ud. Kan I høre, musikken hopper lidt, og det er fordi sangen går i 13-16 dele. Det er sådan noget, der er tæske fucking svært at spille i, for der mangler ligesom 3-16 dele i hver takt. Men det gør jo så til gengæld, at sangen er hurtig og færdig. Og at den der underlige dans, som Birte og Pan altid danser i sådan ude af takt, pludselig passer. Passer den pludselig. 2, 3, 1, 2, 3, 1. Så kom til kaffen, men jeg kom til kaffe igen. Kaffen den er klar, og du ryger ligesom far. Måske en gifle i den, måske en gifle igen. Giflerne er bragt, den har sejlet så langt. Yeah, yeah. Popmusik, men det kan afvælse at hjælpe dig. Til lykke med din fødselsdag. Min far han siger altid, lyden af en gris, det er lyden af penge, Kalle. Det er lyden af penge. Han er grisavler. Så kom til kaffe, min ven, jeg kom til kaffe igen. Kaffen den er